Jamen, vi har fået udleveret vores case for en times tid siden og har siddet og arbejdet med den nu. I vores gruppe har vi siddet og brainstormet en del på ligesom at finde ud af, hvad er det, hvordan synes vi virksomheden skal håndtere den her opgave. Vi har lige fået noget sparring af en af de gode mentorer, der var her, og kan ligesom se, at vi skal til at, til at komme lidt videre og rette vores fokus lidt anderledes. Vi er jo nu i en time for deadline, og vi er i gang med at lave den indledende PowerPoint. Og vi er lidt presset på tid. Der er rigtig, rigtig mange overvejelser, man kan gøre sig. Men vi sidder lige nu og arbejder med casen, og vi er ved at lave vores præsentation. Så har vi lige haft et kort møde med opfinderen, eller med udvikleren, og han gav os noget rigtig godt input, og vi fik lidt bedre idé om, sådan, hvad hans tanker bag ved det her, så vi kan gå lidt videre med det. De sidste 10 minutter var super presset. Vi kæmpede med at få det færdigt, men det lykkedes heldigvis, og nu er der jo kun tilbage at præsentere. Vi har lige afleveret vores løsning nu her, og det har været rigtig spændende at arbejde med casen, men det har også været lidt stressende, især lige her til sidst med lige at få alle tingene afklaret og med lige at finde ud af, hvem gør hvad og få styr på de sidste detaljer. Så skal vi ind og præsentere lige om lidt, og så bliver det spændende at se, hvad de siger til vores løsning. Super fed dag. Jeg har fået masser af feedback, og det har givet mig noget med hjem i bagagen, og det kunne ikke være bedre. Så her til sidst, efter vi har præsenteret vores løsning, fik hver gruppe individuel feedback af dommerne. Og det var virkelig godt at høre, hvad var det, de kan bruge for vores løsning, og hvad tænker de, vi kunne gøre bedre til næste gang. Så virkelig, virkelig lærer i dag. Min oplevelse er, at jeg har mødt rigtig meget talent, og jeg synes, jeg har mødt nogle rigtig engagerede studerende, som rigtig gerne vil tilføre noget værdi til de cases, de sidder med. Jeg synes, det jeg tager med, det er, at vi kan bygge en bro her blandt de studerende og nogle virksomheder, som rigtig gerne vil have noget ny viden og som er meget innovative. Og der synes jeg, vi ser nogle helt nye takes på nogle ting, som jeg i hvert fald ikke havde set før. Jeg stiller rigtig gerne op til sådan nogle her case competitions, fordi noget af det, jeg synes, der er rigtig interessant, det er jo at se, hvordan vi får bragt den her viden i spil, får den ud i nogle små og mellemstore virksomheder, som har brug for noget viden og som ikke har de kompetencer i forvejen. Og på den måde synes jeg, det er værdiskabende for alle parter. Det er imponerende at se, hvordan de studerende fra dels Aarhus BSS og fra CBS på så kort tid, 3 timer har de fået til at løse en case for en virksomhed, og så at de faktisk kan komme op med løsninger, som virksomhederne siger, de kan bruge til noget fremad. Noget af det, vi særligt har fået med, det har været en anden tilgang til, hvordan man laver markedsundersøgelser i forhold til noget, der er innovativt. Fordi det kan man ikke bare gå ind og måle på. Det er du nødt til at gøre noget andet. Og det har været rigtig fedt at se på de studerendes bud på, hvordan man kunne gøre det. Og som noget ekstra, som vi egentlig også havde håbet på, der ville ske, så har vi også fundet nogen, vi gerne lige vil snakke videre med, om en mulig ansættelse. Og det har også været vigtigt for os. Det bedste, jeg tager med herfra i dag, det er oplevelsen af de studerendes engagement. De forstod virkelig ikke bare casen som en teoretisk case, men de forstod vores situation som virksomhed, der faktisk har de her problemstillinger lige nu. De var engageret i det, de tændte på det, og de gav det bedste, de havde i sig. Og der var rigtig mange guldkorn imellem, som vi kan bruge til noget.